Så er vi klar til opstramning. Når jeg laver mange, som jeg gør i dag, så bruger jeg begge hænder med navelbager. Og det vil bare, ja, sådan her. Det går lidt hurtigere. Man kan også lukke enderne ind under hinanden, sådan her. Eller over hinanden. Så vi slutter af. Eller man kan tage den op i hånden, og så køre siderne op i numsen på den. Det er sådan en nem måde at gøre det på, og så lige slutte af, så vi lukker bunden.